om deres samtykke. Ja, til at gifte os. Gifte jer? Ja! Undskyld, jeg vidste ikke helt noget. Vi kan invitere alle dine 12 brødre til at få hos os. Nej. Masser af plads. Hey, jeg ved ikke, om nogen af dem måske... Rolig nu. Der er ingen brødre, der skal bo her. Der er ingen, der skal giftes. Vent, hvad? Man kan ikke gifte sig med en, man lige har mødt. Jo, hvis det er ægte kærlighed. Anna, hvad ved du om ægte kærlighed? Mere end du gør. Du kan jo kun finde ud af at lukke folk ude. I bad om mit samtykke, men svaret er nej. Så I må have mig undskyldt. Deres majestæt må ikke have lov at bero. Nej, de må ikke. Og jeg synes, de skal gå. Festen er forbi. Luk portene. Ja, Hvad? Elsa, nej, vent! Giv mig min handske. Elsa, hør nu, jeg beder dig. Jeg kan ikke leve sådan her længere. Så rejs. Hvad i alverden har jeg egentlig gjort dig? Hold så op, Anna. Nej, hvorfor? Hvorfor lukker du mig ud? Hvorfor lukker du hele verden ud? Hvad er det, du er så bange for? Jeg sagde, hold så op! Trolddom. Jeg vidste, at der foregik noget mistænkeligt her. Elsa.